Mit navn er Rasmus Munk Søndergaard. Jeg er rådgivende jurist og medlem af Dansk Folkeparti. Jeg har i dag den særlige ære at sidde her med professor Christen Sørensen. Han er forhenværende økonomisk vismand, øh, overvismand, folketingskandidat for Socialdemokraterne og aktuel med bogen Fundamentet under EU vakler, som han har forfattet i samarbejde med tidligere departementchef Jørgen Rosted. Inden vi tager fat på din meget dybe kritik af EU-krisen, så vil jeg gerne spørge dig til den lidt misundelsesværdige, eller endda meget misundelsesværdige titel om at være overvismand. Hvad er en overvismand, og vil du ikke sige lidt om din baggrund og dit professionelle virke som økonom? Jo, jeg er jo uddannet som uh, polit, og så havde jo den... Straks jeg var færdig, så blev jeg faktisk ansat i vismændets sekretariat. Og... Uh, så skete der nogle øh, ting i øh, øh, 82, hvor der var to vismænd, der var trådt tilbage. Og så blev jeg spurgt, om jeg ville øh, indgå i vismandskollegiet, fordi øh, de manglede jo to. Ja. Og så sagde jeg, det ville jeg, hvis de ikke kunne finde andre. Og det var selvfølgelig en og, Og så sad jeg der pludselig, og så blev jeg fra starten af overvismand, fordi det var også en af dem, der troede tilbage. Det var overvismand, så man skulle gå direkte ind og være overvismand. Mm. Hvad gør uh, vismændene? De analyserer jo dansk økonomi og, og kommer med forslag til regeringen og, og hvad økonomisk politik man skal følge. Og, og som sagt, så startede jeg i det økonomiske råd, så snart jeg var færdig, blandt andet sammen med Jørgen Roset, som jeg jo kender helt derfra, og Alexander Schaumann, som desværre ikke længere er mellem os. Og vi lavede så faktisk den første økonomiske model, der blev brugt til at lave konjunkturprognoser af dansk økonomi. Den hed Smæk 2. Som vi lavede meget hurtigt, og øh, som jo blev grundlaget for, at man faktisk i Danmark jo i dag givetvis er et af de lande i verden, der har sådan set det mest opbyggede modelopræt til at analysere økonomien med. Simpelthen. Ja. Nå, måske vi kan vende tilbage til det med modellerne, det har jeg nemlig holdninger til, ja, så gerne, lad os gøre ja. det. Men øh, lad os gå lige ind i kødet på det. Jeg mener jo, at EU øh, over de sidste 10 år har ført en fuldstændig katastrofal økonomisk politik for hele kontinentet. Du har jo samtidig skrevet, at hele fundamentet for EU vakler netop på grund af den økonomiske politik. Den Nobelprisvindende økonom Paul Krugman, han har jo kaldt det en spiral ud i en katastrofe og har sammenlignet euroen med Ragnarok fra, fra Wagners ringen. kalder han det. Ja. hvad har EU-institutionerne gjort? Og hvad har været den politiske strategi siden finanskrisen i 2008? Hvad har de, hvad har de forfulgt? Jamen, de har jo forfulgt det, som egentlig ligger i traktaten, og som ligger i vækst- og stabilitetspakken og finanspakken. Det er jo, at man skal have lige vægt på de offentlige budgetter, i hvert fald med underskuddet ikke over 3 procent, og kun i nogle år. Så de har jo i realiteten ført en sparepolitik, som jo har forlænget krisen øh, alvorligt i Europa, altså personligt mener jeg at det er en... Den eneste en beskrivelse, der giver den rigtige beskrivelse, det er, at det er en nationaløkonomisk katastrofe for Europa. Ja. Øh, finanskrisen den ramte i USA, øh, men de kom jo allerede over produktionsniveauet øh, fra 2007 i 2011, og ja. det gik helt til 2015, inden EU kom over der, på trods af, at epicentret jo var USA. Ja. Og derfor kan man jo ikke undgå at analysere EU's økonomiske politik. Og jeg mener jo personligt, at den er helt fejlagtig, fordi den har det der ensidige fokus på de offentlige finanser. Ja. Og hvorfor er det så fejlagtigt? Jo, det er der, fordi den måde på landene påvirker hinanden, det sker jo især gennem eksport og import, også kapitalbevægelse kan man sige. Men for finanspolitikken, der er det især eksport og import. Og hvor registreres det på betalingsbalancen? Yeah. Og derfor uh, siger vi i vores bog, at det uh, er først og fremmest uh, betalingsbalancen, uh, salgdien, man skal tage udgangspunkt i, mm. når man koordinerer koordinere den økonomiske politik. Man må ikke have for store overskud på betalingsbalancen, og heller ikke for små uh, betalingsbalancer. Hvordan ser det ud for den danske betalingsbalance? Jamen du... vi har uh, alt for store betalingsbalanceoverskud, efter min mening. Det er på cirka 7,5 procent nu om året, mm. svarende til 160 milliarder om året. Mm. Og det betyder faktisk, at der er kun et land i Europa, der faktisk har flere have i udlandet end Danmark, mm. i forhold til BNP. Det er Holland. Vi har faktisk større, relativt større overskud end tyskerne. Yeah. Så, så vi har jo en meget stærk økonomi, øh, øh, og det kan så overraske en. Jeg tror selv, det hænger lidt sammen med, at vi har en meget heldig industristruktur også. Yeah. Altså bioteknologisk industri. Men for at nu gå tilbage, hvis man nu mener, at landene påvirker hinanden gennem eksport og import, ikke? Jamen så er jo det, man skal tage udgangspunkt i, når man koordinerer den økonomiske politik, men det må være betalingsbalancen. Mm. Vil et fagligt udgangspunkt sige, efter min mening. Okay. Og det kan jo også underbygge med, hvad der faktisk skete, for hvis finanskrisen brød jo især ud i 2008. Hvis man tager de tre år, der fører op til finanskrisen i 2008, jamen så var det jo stort set ligevægt og nu tager jeg ikke Grækenland med, for det er et helt specielt tilfælde, men i de men tre øvrige Spanien. lande, Spanien, ja. de havde overskud på øh, budgetterne. Uh, det havde Portug Irland også, og Portugal, de havde underskud, men dog aftagende. Så det kriterie, man virkede på, de, de gav jo ikke et klart billede. Nej. Så er det nogen, der vil sige, at det er fordi, man ikke har korrigeret for øh, overophedning, Og det er også rigtigt, men selvom man korrigerer for det, så var der ingen klare tegn på, det var. Krugman han siger jo, at, at nogen grad af den overophedning, som der kom, blandt andet i øh, Spanien, Spanien ja, øh, var et udslag af øven strukturer, som der har tilladt øh, kapitalbevægelser, fra, øh, fra, fra centrum i Europa, Tyskland, ja, ja. tyske banker, og så ja, ned til ja, de her områder, ja, ja. Ja, ja, ja. hvor det så har resulteret i massiv prisstigninger så videre, osv. Så videre. Ja, altså øh, renten den faldt jo meget lavt, og, og, og Spanien, bortset fra Irland, så var Spanien det land, hvor boligmarkedet var mest ophævet, blandt altså det var helt uansvarlige boliginvesteringer. Men er du enig i, at euroen har skylden for noget af problemet til at begynde med? Så? Ja, altså... Øh, det var ikke kommet, hvis øvrøringen ikke var, men at ligefrem sige, at det er euroen, der har skylden, jeg vil jo sige, at det er spillereglerne, som man skal have, når man etablerer en euro, der ikke var i orden. For det var sådan det, det manglede at sige, fordi hvis man nu tog betalingsbalancen og ikke kiggede på de offentlige finanser på de tre år op til finanskrisen, så var det jo enormt underskud på betalingsbalancen i Spanien. Jeg tror op til 10-12 procent af BNP om året. Så havde man nu brugt det, det tage, vi siger, så man have været klar over, den er rivende gal, både i Italien, Spanien og Irland. Men det gjorde man ikke, og det øh, mener vi jo så også er et empirisk bevis på, at det er helt forkert at tage udgangspunkt i øh, øh, det offentlige øh, saldo alene. Og derfor foreslår vi jo så i den sport, at det skal være betalingsbalance, og man må ikke have for store overskud, ikke for store underskud, og så skal man koordinere den økonomisk politik derudfra. Rigtig interessant. Øhm, det er jo noget af det, um, det er jo lidt noget andet, end hvad jeg havde forberedt, vi kunne snakke om, men det er jo lidt det, som, som Donald Trump har forfulgt over for Kina, at, at tage aggressivt øh, Fat på betalingsubalancer ja. i, imellem de forskellige regioner. Ja. Hvad mener du om det så? Hvad, hvad kan man gøre for? Er det kan godt være, at han taget fat over for, for Kina, men uh, i dag har Kina faktisk ikke overskud på betalingsbalancen. Overhovedet det. Men det område, der har det mest suveræne betalingsoverskud i denne verden, det er eurolandene. De har i dag et betalingsbalanceoverskud hvert eneste år. Altså nu er der på. 3.300 milliarder kroner, altså halvanden gang Danmarks BNP. Og jeg tror personligt selv, at når nu gang Trump er færdig med Kina, ikke, så bliver det Tyskland. For bag det der og, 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 enorme overskud, der ligger Tyskland. Og det er meget uforståeligt, at man giver Trump det uh, Trump-kort i hånden, at, at man ikke uh, kommer af med det det er uansvarligt, og ikke nok er det uansvarligt for, for, for USA, men det medvirker også til, at Sydeuropa har svært ved at komme ud af krisen. Ja, fordi hvis nu øh, Tyskland, Holland og Danmark og Øster, vi gav mere gas til vores økonomi, så kunne de jo komme af med deres varer, og så kunne vi bekæmpe ledigheden dernede. Mm. Og det er jo også den, der ligger bag den ekstremisme, efter min opfattelse, det er for eksempel ja, i Italien, altså med Liga Nord og så videre. Okay, det er sådan, noget. jeg tænkte, du skulle, hvis, du, snakker snakkede om det gyldne daggry i Grækenland, så kunne jeg have været med, men, men Liga er jeg nok ikke imod. Nej, det, det altså, vi må være have vores på på politiske, og jeg har jo også en anden udgangspunkt. Jeg mener jo faktisk, at svaret ikke er forladt EU. Problemet er, at hvis, vi, hvis vi ikke har EU, så bliver de multinationale selskaber fuldstændig dominerende så har vi ingen chance. Mm. Men min kritik det går egentlig på, at EU er fuldstændig nødvendig, men de har bare noget tosset økonomiske spilleregler. Ja. Og, og, og det er derfor, at jeg forsøger at medvirke til at ændre dem, selvom så jeg personligt er meget pessimistisk, ja. fordi at det er jo Tyskland, der har domineret dem. Den tyske ordoliberalisme, der altid vil have, at der er ligevægt eller overskud på, på de offentlige finanser. Ja. Det er enormt rodfæstet i Tyskland, og jeg er personligt er ret skeptisk over for det går, men øh, så vil jeg hellere kæmpe imod det og lede nedlag, end bare at holde min kæft. Ja, okay. Mm. Jeg tror, vi er rimelig enige om det med, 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 med nedskæringspolitikken. Uh, Martin Wolf, han har jo også redaktøren fra Financial Times, ja, ja. Han, han, har jo sagt lignende ting omkring den uh, økonomiske politik, der er blevet, blevet ført. Uh, Krugman siger selv, at, at det tabte år 10, altså det tabte ja, ja. År 10 med, med økonomisk vækst, som Japan havde tilbage i 90'erne, ja, ja. ikke kunne hamle op med, med det, som, som, som EU har, ja, har, har, har ført ja, af stablen her. Hvilket jo er, er ærgerligt, for, specielt for folk, der måske ikke bor et sted så flot som, som her, hvor vi er nu. Ikke? Men, altså, ja. Virkelig, det er jo lavindkomstgrupperne, som, som ja, ja. Der bliver ramt aller, aller hårdest. Ja, ja. Som, som... Det er også derfor, at Socialdemokraterne efter min mening bløde i Europa fordi man har svigtet. Ja. Man har simpelthen svigtet kernevælgerne, ja. ja, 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 ja. Hvis, du, hvis du spørger mig. Ja. Når jeg siger det til Christian Schalte så bliver hun vred på ja, mig. Ja, det ikke? må hun jo om. Altså, ja. Jeg, jeg, mener det samme. Altså. Det er tilfældet, at, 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 at sådan er det. Ja. Men nu med kritikken, så vil jeg jo sige, at altså i hvert fald synes, hvis det er interessant med vores bog, det er, at vi jo direkte angribe kernen i EU's økonomiske spilleregler, altså den ensidige fokus på de offentlige finanser. Det mener jeg faktisk ikke, at det andre af de der kritikere, du nævner, der er så skarp og lige gå ind og sige, det er det, der er hele årsagen til problemet. Og det her er langt større negativ problemer, fordi det er jo især Sydeuropa, der er svært at følge med. Ja, ja. Hvis nu vi skal hjælpe Afrika, og realiteten mener jeg, at vi har valg mellem enten at tage imod varer fra Afrika, eller at tage imod befolkninger fra af Afrika. Hvis man, jo, for hvis du ser på befolkningseksplosionen i Afrika morgen, hvis det er så dårlige økonomiske vilkår i Afrika, at de er sulte, eller det der være, og ikke kan finde et job, så er det jo svært at forbrejde på, på at Afrikanen, de vil forsøge at komme væk. Ja. Og kan vi virkelig have kanoner stående ved grænsen, der vil holde dem ude og det pres? Jeg tror ikke på, det er muligt, men der kan jeg tage fejl. Derfor siger jeg, så må vi sørge for, at vi aftager varer fra Afrika, så de har noget at lave derhjemme, så de har en fremtid at se frem til. Mm. Og derfor skal vi importere varer fra øh, Afrika. Hvordan kan vi gøre det? Jo, alle ved, at Afrika kan klare det landbrugsprodukter, vegetabiliske produkter på kort sigt. Øh, men kan du forestille dig, at de i Sydeuropa vil gå med til det med den økonomiske situation, der er dernede? Nej, nej. Og det er jo derfor, at jeg mener, at vækst- og stabilitetspakken og så videre, den økonomiske den er katastrofal, både internt ja. i EU og eksternt for, over for Afrika, over for mm. USA. Det er simpelthen uholdbart, ja. at vi har så store overskud i eurolandene, og, og det er jo ikke noget, jeg siger. Selv EU-kommissionen siger det. Ja, ja, ja. Så, så, men det man er nødt til at forholde sig til, hvordan vil man sørge for, at de sydeuropæiske lande vil gå med til det? Mm. Men, men altså, der, der, der mener jeg jo, at, at Krugman han har ramt ø, hovedet på sømmet fuldstændig. Ikke? Ved at sige, at Tyskland burde have sat i gang i deres økonomiske hjul og hævet lønningerne for, ø, for, for deres underklasse, de her arbejdende fattige osv. Det er helt enige. Vi kunne have ekspanderet os ud i det her. Ja. Der er jo samtidig også den ø, depression, som der er kommet, ø, hvor det er svært at finde, finde arbejde. Der er flere, der er blevet arbejdsløse osv. Og, og det hænger jo sammen med lønudviklingen. Hvorhen er det for svært at finde arbejde i? I Sydeuropa? Jamen, jeg vil i hvert fald ikke sige, i Tyskland, sige, at Det har været, jamen, det har der i hvert fald været arbejdsgivers marked igennem lang tid. Jeg køber ikke den her idé om, at der skulle være øh, øh, mangel på arbejdskraft i, øh, i Danmark, sådan som det reelt er. Øh, jeg mener til gengæld, at, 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 den finanspolitik, der er blevet ført, også den arbejdsløshed, der kom... Øh, efter finanskrisen, det har jo været med til at lægge en dæmper på, på, lønudviklingen, blandt andet fra Danmark. Ja, ja. Men, men der er årsagen til det er væk nu. Ja. Altså, vi har jo det der enorme overskud. På. Men ja, mener, du ikke stadig, at der er et et kæmpemæssigt mangel på investering i Europa? Altså, de har kæmpe, store opsparede midler, som der ikke foretager sig det, er Det er jo det samme som at sige, at det er betalingsbalanceoverskud, fordi når det er betalingsbalanceoverskud, ja. så er opsparingen lige så meget større end investeringen er. Ja. Og det er jo derfor, jeg er jo principielt enig, i, at i Tyskland burde udbygge deres offentlige infrastruktur, ja. som er dårligt. Ja. Og man burde heller ikke tillade alle de der working poor. Altså, ja. Hvad ligner det, et så rigt land har så mange working poor? Hvad ja. så altså, uh, med de gule veste? Er det, er det ikke en reaktion imod en, en, en eu politik der er ja. designet til at holde lønningerne lave. Jo, det er en, øh, problemet i den er et eller den i, at Frankrig kan ikke længere følge med Tyskland. Ja. Og derfor er der stor ledighed, store sociale problemer i Frankrig. Og det vil den franske befolkning åbenbart ikke finde sig i. Det, der er så dilemmaet, det er, hvad skal Macron eller andre gøre for at trække Frankrig ud af det? Givet de spilleregler i den økonomiske politik, der er der. Fordi han kan jo ikke rigtig øge den, de offentlige udgifter eller sætte noget i gang. Fordi Frankrig har siden 2002 haft over 3% i underskud på de offentlige finanser hvert år, bortset fra i 6 og 7 og i 17 og 18, og nu kommer det over 3% igen efter de her økonomiske ud og de der mindre indrømmelser, han har givet. Men jeg synes, at EU-eliten burde stille sig selv det spørgsmål. Hvordan skal Macron komme ud af det problem? Altså, man kan selvfølgelig bare... Arbejdsmarkedspolitik, men det tager 10-15 år, inden det rigtige slår igennem. Mm -hmm. Så lang tid har Macron ikke. Så lang tid har de måske heller ikke i talen. Hvad vil de gøre mm -hmm. øh, for at stande den ekstremisme på den ene eller anden måde, som er der i Italien, som nu er ved at vokse frem i Spanien med Vox, øh, og den sociale protest i Frankrig? Det hvad, mener du, hvad mener du om, om, om den italienske regerings lyst til at bryde ud af, fra de krav, som som der bliver stillet til øh, underskud på offentlige finanser osv. Jamen, øh, men er det ikke fornuftigt, hvis du, hvis du bare er klassisk kantionist? Øh, jeg argumenterer ikke for ufornuftig politik, men øh, sagen er, at Italien har faktisk ikke overskrevet 3%-grænsen, men okay. de har en offentlig gæld på 130%, og den kan så lyde høj for os, men allerede da de kom ind, havde de 110%. Problemet er Frankrig igen fordi at Frankrig har nu en offentlig gæld på 100% også langt over, og den stiger hurtigere, er hurtigere end det italienske, og de har de der over 3%, så jeg forstår sådan set godt, at den italienske regering er vred, fordi hvor kan Frankrig få lov til det, mens Italien ikke kan? Og, og det der er jo det store problem i Italien igen, det er, at de deres produktion ikke kommer over niveauet før finanskrisen, og derfor har de der høje ledighed, og befolkningen er utilfreds. Og dem, der reagerer i Italien, de ved jo udmærket godt, at hvis de tager et opgør med EU, så får de befolkningens øh, tilslutning. Og derfor synes jeg, at EU-kommissionen opførte sig ekstremt tåbeligt, da de kom med de der udmeldinger over for Italien. Altså, øh, øh, de, de må jo også bøje af, øh, efter min mening. Øh, men det, der er interessant for mig, det er, at jeg synes ikke, at øh, der blandt Pol Europas politiske elite. Er nogen, der forsøger at komme med et svar på, hvordan skal vi stoppe den stigende kløft der mellem ja, nord, øh, og, nord syd. og syd, som mm. vi jo redegør for i vores bog? Hvordan skal vi løse problemet over for Afrika? Der er tavshed. Men det kunne man jo gøre ved at afskaffe euroen, kunne man ikke det? Kunne han siger at euroen den virker lidt som guldstandarden gjorde i gamle gammeldag ja. med at være et øh, centralt instrument der fastholder priser og så fastholder forskellige jo. lande i en, en uøkonomisk øh, eller hvad skal man sige Men det, en, en ukonkurrencedygtig ja. stilling. Men problemet er ved at afskaffe euroen når den indskrænke det er jo at så øh, kommer der en enorme store tab. Altså som sagt jeg stemte imod euroen ja. og skrev en bog mod den. Det i uh, det kom i 90, uh, det hedder Danmark, delstat i Europa, politisk økonomisk monetær union, hvor jeg redegjorde for alle de der tidlige ulykker med monetær union, eller myndunioner, som det hed dengang, der ikke var fanget i en politisk union. Så derfor er jeg som økonom uh, dybt imod det, og er det også, men nu er den etableret, nu ligger der et helt andet spil kort, og det er derfor, jeg siger, jeg mener stadigvæk, at vi skal have, at vores eneste alternativ, hvis vi skal falde i de multinationale selskabers klør, Facebook, Google og hvem det nu måtte være der, det er, at EU bliver tilstrækkeligt stærk. Men så er man altså nødt til at ændre de økonomiske politiske spilleregler. Og det er formentlig der, hvor du og jeg er enige, at jeg er stærk til at have EU. Øh, men jeg mener, at deres regler er tosset. Øh, men netop de her regler har jo gavnet de multinationale selskaber i en fuldstændig enorm grad. Lønkvoten i Danmark er, er på det laveste, som den har været øh, siden, øh, jeg tror det var 1950 eller sådan noget. Lønkvoten, bare lige, bare lige for at forklare er det, det for er det dem. på grund af euroen eller er det på grund af globalisering? Det er det, der du skal forholde dig til. Jamen det er... mener dansk industri jo. Dansk industri siger, at som følge af at trykket fra lavt så øh, det er jo så, også være med globalisering. Det var jo globalisering så. Jamen, det er også EU, vil jeg da sige. Jamen, der er altså, det, det er jo så et lavlønslande, som er der er konkurrence til for, for, Det er jo globalisering, ikke? Jo, eller øhm, man, kan vel også sige, man kan vel også sige, at det er lande som Ungarn, som har Jamen, e, dem, har jo ikke, dem har vi ikke, dem har ikke, De er jo ikke med i euroen. Nå ja, men det er jo så ikke euroen som sådan. Men, Ej. men nu mener jeg bare, Altså, det er spørgsmål, om det er globaliseringen eller den fælles valuta. Jeg mener, det er primært globaliseringen, men at det kunne også være noget andet. Altså, altså er jo med til at sørge for, at det siger Krugman. Han siger, at, at, at det er et instrument, der sikrer, at, at tyskerne er bundet fast til lignende økonomier, som, som, som der er væsentligt svagere end dem, hvilket sørger for, at deres valuta den er, er kunstigt svag. Og ja, ja. på den måde Jamen. laver en, en en forvridning i øh, valutadannelsen. Altså det er en men, del af det men, men, det. men når du så samtidig har det og du har øh, nem mulighed for at, at virksomheder bare kan flytte arbejdspladser det ene eller det andet sted uden at have adgang til uden at tabe adgang til de markeder Jamen, som de hidtil har. Det følger jo globalisering. Jamen men er det ikke på tide med et opgøre mod det? Og er det ikke det vi ser Jamen. med Trump at der er øh, introduktionen af fornuftige tariffer? Og i hvert fald sådan øh, aggressive tiltag, der bliver øh, lavet for at beskytte industriarbejdspladser. For de svageste år i USA nu, så stiger øh, lønningerne allermest. Og produktionssektoren er, øh, er, voksende for første gang i, jeg ved ikke, hver 30 år eller sådan ja, ja. Men, øh, er, det, er, det, er, det, ufornuftigt? Nej, men jeg er da heller ikke for den der fuldstændige globalisering, jeg mener, og den frie bevægelighed. Jeg mener, at den der ekstremisme i en eller anden forstand øh, som dominerer alt for meget, øh, og uh, for eksempel, at hvorfor skulle man tillade fri bevægelse af arbejdskraft ind i et land, hvis det er meget stor ledighed? Yeah. Uh, og, og der hører jeg nok til dem, der mener, at den der ekstremisme, man har, den er dybest farligt. Yeah. Uh, og jeg kan også nævne noget andet, for eksempel det der med, at det skal være handel, at man ikke må have højere uh, miljøstandarder, yeah. uh, som jo gør, at miljøkraven ikke stiger. Altså, jeg så gerne, at man indførte regler om, at man kan godt stramme miljøkravene mere end i andre lande, men så kunne man lave sådan, at det sådan, at det skulle være en overgangsperiode, fra man annoncerede det på to år for eksempel, eller tre år, for så kunne alle virksomheder, også uden for landet selv, de kunne nå at tilpasse yeah. sig. Og så ville man få en langt mere dynamisk udvikling i miljøstandarderne til befolkningens øh, glæde. Og det er de der ekstremister, øh, jeg vil have væk. Yeah. Dansk Industri har jo, har jo været ude og anbefale, at kandidater til Europaparlamentet også begynder at, at agitere for en politik, der, der stiller skrabbare krav til, hvordan øh, kineserne de foretager industrispionage og, ja. og, har store krav for, øh, de, de subsidierer jo øh, varer, der kommer sejlen her ud. Jeg tænker, at, at noget af det stærkeste, der kunne gøres for, øh, for, for klimaet på kloden, det vil være en overgang til mere øh, isolerede økosystemer. Og i stedet for, at alt skal være så øh, utroligt samværet, det, det kan, kan alt andet lige ikke være gavnligt for miljøet, at, at øh, varer og t-shirts og det ene og det andet, det skal sejle kloden rundt for at ankomme ved, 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 ved forbrugeren. Nej, altså det, øh, man kan altid diskutere, hvad, hvad, hvad man skal følge og, og, og øh, og, og jeg er da enig i, nogle, at altså, nogle af de store øh, problemer, det er også for eksempel, at, at flybenzin ikke øh, har afgifter på, som jo gør, at det er helt urimeligt billigt at flyve. Ja. Men, og, og der er mange ting, man øh, burde ændre, men igen, så kræver det globalt øh, samarbejde, fordi hvis, øh, hvis vi lægger høj afgift på flybenzin, så tanker de jo ikke op i Danmark, eller vil flyve om Danmark. Ja. Øh, så det, der er nogle af de her globale klimaproblemer, Altså dem kan man ikke løse på nationalplan. Dem er man nødt til at finde en eller anden løsning på, som man også øh, forsøger. Men så er problemet jo, at man kan være freerider. Mm. Og det er jo derfor, at det er så ekstremt vanskeligt det her, og hvorfor det er så svært at komme igennem med en, øh, en ordentlig klimaindsats. Mm -hmm. Det er, at man kan være freerider. Men mener du ikke, at Kina de freerider, sådan som det netop er nu? Altså deres CO2-udledninger, de stiger jo, uh, jo, jo hvert år. Ja, men... Øh, så vidt jeg jeg er ikke klimaekspert, så er Kina, de har jo heldigvis selv de store ulemper at de har den der kæmpe forurening. Ja, vi har dem vel også? Ja, ja, men de har selv med deres smog og så videre. Vi har, altså, det er jo klart, at klima det er jo et globalt problem. Det er også derfor, det hjælper ikke noget, på klimaproblemet, vi gør noget i Danmark. Altså uh, heller ikke gang EU der på verdensplan så er EU jo heller ikke særlig stor. Men vi kan vel stille krav til andre lande, hvis de skal have adgang til vores marked, så skal ja. de uh, op opfylde bestemte kriterier. Ja, er, det ikke, skal... er det ikke den, den væsentligste måde, som EU kan, kan udøve en indflydelse på? Men, men så skal på, vi jo på verden? selv så skal vi selv blive enige om at gå først? Det er ikke nødvendigvis. Jo, vi skal da selv altså... have højere krav, så. Vi de skal da selv være villige til. Og der kommer du igen i problemet med Sydeuropa. Ja. Altså, det er jo derfor, jeg mener, at også fordi man ikke kan investere, der er ikke budgetter til det, det er derfor, jeg mener, at klimamæssigt over for af ekstern og intern, der er det økonomiske spilleregler enormt destruktivt. Og det er også, jeg er tilhænger af EU, men jeg er samtidig en meget kritisk tilhænger af den politik, de fører. Mit problem er, at jeg kan ikke se et alternativ. Til EU. Til EU. For nationalskatten er jo ikke... Den, det den, den bliver simpelthen kørt over, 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 over de multinationale selskaber. Så vil de da overhovedet ikke betale skat nogen steder. Det er fair nok. Øhm, der har lige været en måling øh, for ikke så længe siden, hvor, hvor det kom frem, at et flertal af danskere foretrækker en nordisk union frem for, for EU. Ja. Jeg ved ikke, om, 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 om det kan være noget, der kunne lade sig gøre inden for bare 10 år eller sådan noget, men... Men, men det er da trods alt et, uh, et producent alternativ. Det jo men det blev stoppet. stoppet. Uh, svenskerne var ikke interesseret i det, når man, dengang kunne man ikke få Finland med. Jeg mener, den sag er kørt. Hvis du tænker på finnerne, finnerne vil, tror jeg altid, når de ligger så tæt til Rusland, så jeg tror at sgu altid, de vil være så stærkfangede i EU, som de overhovedet kan. Og især i NATO selvfølgelig. Ja. Og, uh, Ja, altså, ja, det kan vi være enige om. Jeg mener bare, at, at, vores eneste realistiske alternativ med at få en magt, der har så... Fordi vi kunne jo simpelthen kræve opgør med skattely, også ved at EU så sagde, jamen, de der selskaber, der vil eksportere EU, fremlægge jeres regnskaber hele vejen igennem transparent, ellers er nogle ordentlige afgifter på den. Altså, altså, hvis man ville... Og jeg mener, den eneste magt, den eneste, der har kraft til det, det er EU med over 300 millioner indbyggere og den største økonomi i verden. Hvis vi ville, og det er derfor, at jeg mener, det er den eneste realistiske alternativ, at standet det er selv de nordiske lande, når vi, selvom vi lægger med sammen, så er vi små økonomiske. Vi kan måske på andre måder påvirke folk ved, at vi har nogle gode samfund, men men vi kan sgu ikke sætte magt op. Hvad kan man gøre øh, aktuelt for at, at påvirke de skævheder, der er i betalingsbalancerne nu? Nu altså... ja altså, Jeg mener jo helt klart, at for eksempel i, i Danmarks situation, øh, så kunne vi jo sørge for, at vi får en bedre ældrepleje, bedre sundhed. Fordi det der med, at vi ikke har råd til det, det er absurd. Det kan godt være, at det er underskud på det offentlige finans, men jeg kunne være meget let for at klare det problem. Altså, nu mener jeg ikke, at det er et problem, for der findes ingen eksempler på, at hvis et land har nogenlunde lige vægt på betalingsbalancen, så har IMF aldrig været involveret. Og vi har jo store overskud på betalingsbalancen. Vi har ingen økonomiske problemer. Og hvis jeg endelig ville flere penge over i den offentlige sektor, så kunne jeg indføre en arbejdsmarkedsafgift. Så at kunne lægge pres på arbejdsmarkedet, det er jo nogen, der siger, at det er det pres. Jeg ved godt, du ikke siger, at det er der så meget i Danmark. Men så kunne man jo føre penge fra den private sektor over i den offentlige sektor. I øvrigt er den grænse mellem privat og offentlig, den er jo, er jo ikke særlig oplagt alle steder. For simpelthen arbejdsmarkedsproduktionerne ligger jo over i den private sektor. Det er der, de store opsparingsoverskud er, ikke? Min opfattelse er, at EU har sat sig aggressivt på at holde den markedsmæssige konkurrencedygtighed i top og... Og at det primære redskab til, til, det, det har været igennem at ofre intern efterspørgsel til at efterspørge ydelser. Så for eksempel tyske arbejdere, de forbliver fattige og er ude af stand til at købe de, de luksusbiler, som de selv producerer. Hvorfor har EU ikke satset på at investere sig ud af krisen, når man står over for at Kina, der investerer så massivt i sin egen arbejdsstyrke? Ja, min økonomiske forklaring er jo, at igen, det er jo forkerte økonomiske spilleregler, ja. hvor man lægger vægt på de offentlige budgetter. Mm. Og det er jo stort set ingen land i EU, der har store overskud på det. Tyskland har et beskidt overskud på de offentlige finanser, men de fleste har underskud. Mm. Og derfor siger at vi er fattige, vi ikke har ikke råd til det. Mm. Men det er jo paradoxalt, som du selv siger, med at med Kina. Ja. Kina har i dag ikke længere betalingsbalanceoverskud. Det har EU, derimod. Ja, de har faktisk. Uh, verdens langt det største betalingsbalanceoverskud i overlandene ja. på uh, 3.300 milliarder mm. kroner om året. Halvanden gang af Danmarks årlige produkt. Så vi har simpelthen musklerne til det, hvis vi vil uh, fravige den ortodoksi eller den indoktrinering, der ligger i EU's økonomiske regler. Og det er jo det, vi har forsøgt, jeg sammen med Jørgen Rosted, jeg, i den bog, e fundamentet under EU vakler, mm. at sige, det er I nødt til at gøre noget ved, hvis I ikke vil risikere, det, at det sammen. For som led i den her, så er det opstået den der store kluft mellem nord og syd også. Mm. Mm. Og hvad vil I gøre ved det? Vil I bare lukke øjnene for det? Ja, til synligheden. Øh, og er det den måde, man laver et samarbejde på? Jeg, jeg mener det ikke. Jeg har øh, en, en, en god øh, ven. Uh, han var udvekslingsstudent her til, tilbage i 10. klasse. Yeah. Han sidder i dag i finanssektoren okay. i, i Hongkong, yeah. og han forhandler med obligationer for nogle milliarder dollars. <laughs> men, men for folk som ham og øh, i den kinesiske presse i øvrigt, så er der ikke nogen tvivl om, at Donald Trump han har fået. Han har været en formidabel modstander og har fået kæmpe indrømmelser igennem over for den kinesiske stat øh, i handelsarbejdet med USA. En. Men det er jo ikke alle, der kan være akademikere i Vesten. Og, og den her opblomstring i produktionssektoren har jo medført den lønfremgang, jeg har nævnt før også. Men er det ikke nødvendigt, at Vesten begynder at tage skridt for at, øh, at beskytte sine industriarbejdspladser? Jo, vi skal i hvert fald øh, tænke os øh, grundigt om, og ikke bare overlade det hele til Kina, øh, fordi... Øh, øh, det er klart, rent historisk, så er det jo sket enorme forskydninger i industristrukturen. Altså, en gang var det landbrug, så var det industrien, så var det tekstilindustrien, så blev det nogle mere amerikanske industrier. Vi skal jo hele tiden udvikle os og sørge for, at, at vi beholder de der fremgangsindustrier, men som det også efterhånden er blevet klart, så kan det jo ikke hjælpe bare at udlæse til at produktionen til andre lande, fordi så får man heller ikke den der know-how, som sker i, uh, i produktionsudviklingen. Så derfor tror jeg også, det er kommet en omvendt at, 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 at pladserne bliver i, uh, i langt høj grader i Europa. om det så, Og hele robotindustrien og så videre og så videre kommer mm. til at påvirke det. Ja. Så uh, det er vigtigt. Det er, det er selvfølgelig vigtigt, at man ikke bare tænker kortsigtet, men også tænker langsigtet, Hvor vil vi egentlig hen med det samfund, vi er ved at have. Ja. Og uh, der kan man jo godt. Jon, uh, før de der spændinger, vi talte om før. Undrer sig over, hvad fanden er EU på vej hen? Ja. Hm. Hvor er det på vej hen? Det er godt et godt spørgsmål. Ja. Christian Sørensen, uh, tak fordi du havde lyst til at, uh, at deltage i den her samtale. Jeg synes, det har været meget frugtbart. Uh, jeg synes, uh, imponerende, at, uh, at du har været i stand til at kunne levere en så kvalificeret kritik af EU-systemet i så mange år. Det synes jeg faktisk er rigtig flot. Ja, tak. Ja. <laughs>